Kære midsommergæster, på vegne af Blomberggård Grundejerforening er det en stor glæde at byde jer velkommen til denne her Sankt Hans aften. Snart skal bålet tændes, og heksen sendes afsted til Bloksbjerg. Hun tager lige en tur nordpå, hun vender mod nord, og så går hun ellers sydover. Men inden vil jeg give ordet til vores skåltaler, som i år er ledende socialoverlæge Niels Jørgen Lindgaard Kelsen, og derefter synger vi midsommervisen. Velkommen. Langt ude i horisonten så jeg noget faretugende. Var det en trold? Var det en heks? Da jeg kom nærmere, så jeg, at det var et menneske. Da jeg kom endnu tættere på, så jeg, at det var en bekendt. Da jeg kom helt tæt på, så jeg, at det var min bror. Jeg husker ikke længere, hvor eller hvem, der har haft den her sentens, men den rummer meget godt det, jeg vil tematisere over ved denne her lille Sankt Hans-tale. Tak for invitationen til at holde båltalen her på Følle Strand. Det har jeg faktisk glædet mig til, fordi området er en fantastisk kulisse, fordi jeg har hørt, at I er et godt publikum, og fordi netop Sankt Hans, eller Johannes Døberen, som det jo retteligt handler om, og al den symbolik, der ligger i at tænde lys, i bål og brand, og i afbrænding af den ene eller det andet, giver en fantastisk mulighed for at tale om noget, der er helt essentielt og eksistentielt. Det onde og det gode, angst og tryghed, fjendskab og venskab, og så det ofte glemte, men så sindssygt vigtige tilgivelse. Jeg er på ingen måde et bedre menneske end andre mennesker, sikkert tvært imod. Men det hindrer ikke, at jeg kan have en holdning til tilværelsen og til min omverden. Min lille båltale her i aften er ikke nogen vækkelsestale. Det er ikke nogen skinhellig religion. Det er ikke noget laddeglad politisk programerklæring. Det er ikke nogen naiv, plader, humanistisk, romantisk, tressig, hipper tankegang. Vi vil fred her til lands på dit bud, Sankt Hans. Og hvad var det så ham, Sankt Johannes, eller Drabmand, som jo har skrevet teksten til midsommervisen? Hvad var det, han havde et bud på? Det var vel en form for fredelig sameksistens. Og det rejser jo så spørgsmålet om det gode og det onde. Hvad er det gode, og hvad er det onde? Hvem er det gode, og hvem er det onde? Hvis heksen per definition er ond, så må de, som afbrænder heksen, jo nødvendigvis være de gode. Og dog kan man være god, hvis man brænder hinanden af. Eller er det ikke tæt på at være indbegrebet af ondskab? Se, på den måde kan man hurtigt blive i tvivl om, hvad der er det gode, og hvad der er det onde. Hvem der er de gode, og hvem der er de onde. Personligt min er ikke et spørgsmål, der kan besvares, blandt andet fordi jeg ikke tror på, at der er nogen, der har patent på, hvad der er det gode. Og derfor er det min opfattelse, at når vi synger, vi vil fred her til lands, når vi vil fredelig sameksistens, ja, så er den eneste vej frem, at vi taler sammen. Dialog, viljen til at forstå hinanden og tilgivelse. Det gode gamle kristne begreb tilgivelse. Hvor ofte glemmer vi ikke at huske at tilgive, for i stedet at være parat til at smide den anden på bålet. Jeg har lyst til at fortælle en barsk, men sandfærdig historie om tilgivelse, og vi skal cirka 15 år tilbage i tiden. Vi er til stede i en retssal i Sydafrika. En skrøbelig sort kvinde på cirka 50 år rejser sig langsomt op i stående stilling.
I den anden side af retslokalet, ansigt til ansigt med kvinden, er der flere hvide politifolk. En af dem er hr. Van der Broek, som netop er blevet ført til retten anklaget for at være impliceret i mordene på både kvindens søn og hendes ægtefælle nogle år tidligere. Van der Broek var kommet til kvindens hjem, havde taget hendes søn, skudt ham på nært hold og derefter sat ild til den unge mands kroppen. Van der Broek og hans kolleger festede i øvrigt senere på aftenen lige i nærheden. Nogle år senere kom Van der Broek og hans mænd så efter den sorte kvindes mand. I flere måneder vidste hun ikke, hvor hendes mand var henne. 2 år efter mandens forsvinden kom Van der Broek så efter kvinden. Hun beskrev i retssalen levende og detaljeret den aften, hvor hun blev ført til en plads i nærheden af floden, og hvor hun her fik fremvist sin ægtefælle, bundet og forslået, men stadig stærk i ånden, mens han lå på en træstabel. De sidste ord, hun hørte fra hans læber, inden politifolkene hældte benzin ud over ham og satte ild til ham, var: Fader, tilgiv dem. Nu står kvinden i retssalen og lytter til tilståelsen fra Van der Broek. Et medlem af Sydafrikas Sandheds- og Forsoningskommission vender sig mod hende og spørger: Hvad er dit ønske? Hvordan skal retfærdighed fyldes over for denne mand, som så brutalt har ødelagt din familie? Jeg ønsker 3 ting, begyndte den gamle kvinde roligt og fattede. For det første ønsker jeg at blive ført hen til det sted, hvor min mands legeme blev brændt, så jeg kan samle støvet op og give resten af ham en anstændig begravelse. Hun holdt en pause og fortsatte derefter: Min mand og min søn var min eneste familie. Derfor ønsker jeg for det andet, at Van der Broek bliver min søn. Jeg kunne tænke mig, at han kom 2 gange om måneden til ghettoen for at tilbringe en dag sammen med mig, så jeg kan udøse, hvad jeg endnu måtte have af kærlighed i mig over ham. Hun tilføjede, at hun ønskede endnu en 3. ting. Det er også min mands sidste ønske. Derfor vil jeg bede om, at en af jer kommer hen til mig nu og fører mig gennem dette retslokale hen til Van der Broek, så jeg kan omfavne ham og lade ham vide, at han er tilgivet. Da retsbetjenten kom for at lede den ældre kvinde igennem lokalet, besvimede Van der Broek overvældet af det, han lige havde hørt. Da han gjorde det, begyndte de tilstedeværende i retssalen, familien, venner, naboer, alle ofrene for årtiers undertrykkelse og uretfærdighed, at synge, stille og værdigt: Amazing Grace, how sweet the sound that saved the wretch like me. Jeg kan egentlig godt lide det kristne budskab, at vi skal tilgive. Ikke at jeg er særlig god til at praktisere det, men jeg vil ønske, at jeg var det. Tænk, hvordan verden ville se ud, hvis tilgivelse var vores daglige udgangspunkt. Der ville være meget få slagsmål. Sikkert kun få forliste ægteskaber og meget få krige. Ja, krig og voldelig oprør, så mennesker ikke andre mennesker ihjel, men de mener, de selv slår det onde ihjel, for de frelser jo verden. Når så magtfulde, egen kulturbevarende autoriteter medvirker til at dæmonisere mennesker til undermennesker og onde fjender, så er vi på en eller anden måde i stand til at se til, at det bliver slået ihjel. Og det gælder jo på begge sider, fordi sådan er krigens paradigme. Sådan er hadets og angstens paradigme. Men vi har en mulighed for at tænke på en anden måde. Fordømmer vi andre, har vi lukket for forståelsen. Og hvis vi lukker forståelsen, er der kun misforståelsen tilbage. Og misforståelse er lige en mistillid og mistro, angst og had. Vi må lære hinanden at kende som mennesker på godt og ondt, som jeg er selv, og ikke som objekter, idealister eller blot de andre, der kan drive os ud i had, hævn og vanvid. Hvad jeg har talt om indtil videre,
er fredelig sameksistens i stor skala, men vi kan sagtens skalere holdning og adfærd ned til os selv. På den arbejdsplads, jeg leder til daglig, Socialinstitutionen i Aarhus, laver vi mange spændende ting, synes jeg selv, med mange udfordringer. Det er mest læger og psykologer, jeg beskæftiger, men jeg har faktisk også nogle antropologer ansat, og af dem har jeg lært utrolig meget om det vigtige i relationer, i det at have relationer til andre mennesker, og i at give sig tid til at forstå andres logikker, måder at tænke på. Antropologerne beskriver mennesker, som ofte går fejl af hinanden. Det kan være etnisk ikke-danske og etnisk danske, eller det kan være jyder og københavnere. De beskriver dem som mennesker, der forsøger at spille kort sammen. Og de tror faktisk, at de spiller det samme spil kort. Men den ene spiller måske 500, og den anden 39. Og selvom de taler det samme sprog, er jeg sikker på, at den, der er inviteret, nu er velkommen og derfor trygt kan spille og trækker sit kort, så viser det sig, at det kort, han trækker, ikke nogen gyldighed har. For ham, der trækker kortet, er det et kort, der tager et stik hjem, men for ham, han spiller med, der har kortet ikke nogen gyldighed, for de spiller to forskellige spilkort. Så hvad gør man, når man trækker det gode kort og ikke kan tage et stik hjem? Man trækker sig. Når man trækker sig, ja, så bliver man ekskluderet, selvom man egentlig bliver inviteret til at blive inkluderet. Og når man bliver ekskluderet, så bliver man ofte betragtet som doven, mærkelig og en af de der, som man ikke rigtig kan spille sammen med. Og hvis vi skulle gå til vores eget pragtfulde område her, så ønsker jeg, så at sige, også at italesætte min nabos hæk med min nabo, frem for at bekæmpe den. Ingen har sagt det mere charmerende og dansk end Halfdan Rasmussen i noget om helte, eller den I måske også kender som livet af en morgengave. Her er fredeligt og stille. Her er ingen larm og støj. Jeg har sået husbaciller og brev med purløg. Lad alverden slå for panden og bekæmpe spil med spot. Jeg vil enes med hinanden og mig selv og have det godt. Der er nok, som går og sysler med at sprænge kloden væk. Jeg vil ikke have skærmysler og kanoner bag min hæk. Mens de andre går og sveder for at give hinanden lak, vil jeg pusle med rødbeder, selleri og pastinak. Jeg vil ikke slås med bisser. Jeg vil ikke slås med bisser. Jeg vil så og ikke slå. Selv de rødeste radiser kan man roligt lide på. Der er nok af danske helte, som er danske hele dagen, og går rundt og spænder bælte, mens de råber fy for fan. Livet er en dejlig gave, jorden er en herlig jord, der er øller i min mave, der står krokus på mit bord. Når reserverne skal stille for at splitte kloden ad, skriver jeg med kruspersille verdens mindste helteblad. Det ligger så dybt i os, vi vil bekæmpe, vi vil stå på vores ret. Man kunne stå på så meget andet. Taknemmelighed over at være til, bo i dette land, bo og være på dette sted. En gang imellem passerer man her på Strandvejen gående eller i bil et menneske, som man måske ikke kender, og som hilser og sender et smil. Det er jo en fantastisk effekt, sådan en lille gæst skal have. Man bliver glad, man får lyst til at gøre noget godt til gengæld, man får overskud, man føler sig velkommen. Tænk, at så lidt kan gøre så meget. Hver by har sin heks, og hver sogn sine trolde. Tja, kære Drachmann, jeg tænker nærmere. Vi har i hver især vore dæmoner, hekse og trolde. Lad os brænde vores egne dæmoner, hekser og trolde af i aften og se hinanden i øjnene. Måske rækker hånden frem og ønske hinanden en god
oplevelsesrig, næstekærlig og fredfyldt sommer. Og lad os så snart få tændt lys, frem for at forbande mørket. Tak, fordi I lyttede, og god sommer. Jeg var og kigge. Se, de har tændt. Så, prøv her. Så skal I ikke tættere på. Øj, det er varmt. Nej, men altså, jeg synes, det var meget ingenting. Nej, for det handler jo om den der næste. Ja, det er Jeg så ikke engang hæk. Hey! Så du det? Så du hæk? Jeg så sgu ikke, hvordan den stod. helvede anden. Det er jo dig. Den er brændt af. Nej, jo, det er sgu. Den står på pinden. Her da. Nu får vi varme. Jeg håber, den er, når vi synger. Jeg sagde, Det er ikke ja, men har du ikke nogen? Jo, det er det.